Næste optrædende er en ven af scenen, kan man vist godt sige. Hun har både optrådt her for sig selv før, og så har hun optrådt med Venus i pels. Hun udsender i disse dage, der går for sin tid endnu, sin debutdæksamling på Det Poetiske Bureaus forlag. Og hendes navn er frøken Martedal. Giv en hånd. Jeg har lavet sådan en blanding af dels nogle digte fra den samling, som jeg forhåbentlig snart får sat en dato på. Og blandet med lidt blowjobs og lidt kropsdigte, kalder jeg dem. Nogle af dem vil jeg læse titler på, nogle af dem vil jeg ikke. Og lad os bare. Jeg er blæk, flydende blæk i krukken, du dypper fjeren for stækket. Fugle kan ikke flyve, formet og kastet i timen, foldet lige i panden. Autoriteten er dig, et menneske, der taler og bringer ordene i luften. Dækket bag briller og rullegardiner mod gården, og klokken ringer og keglen. Og blækket løber i hånden, det klumper i støvet, det samles i lampen, og keglen er lys. Tankerne frit på papirets evige fremadskridende sorte. Det er ikke mig, men printeren, der skriver tasterne, ved det jeg kender, sandheden og tørk. I munden. Men det er her. Mere end nu. Jeg hader nuet. Det er så lille og tørt, så ubeslutsomt og trukket af lungen, ind og ud af kroppen. Den sidrer og vokser og skrumper og krummer sig ved ryggen. Benene sover i den samme stilling. Altid den samme stilling. Jeg forandrer mig ikke. Jeg fortæller det bare. Jeg ved, hvad du vil. Inden du taler, åbner jeg munden. Dine læber så opsvulmet af varme supper. Årstidens forventning og faldet fra himlen størkner som alt uden låg på. Men det er her. Fjeren kommer altid fra maskiner og er pakket i plastik på reolen hos boghandleren på gaden, og er glæden ved at bringe det med på vejen. Den slutter altid, før navnene skifter og stedet overstås, før indtaget er fordøjet i køen, forbrændes og kysses og elskes og modtages de udstrakte arme, den samme krop igen og igen. Og åh, min elskede, du udtømmer systemet og breve, der beviser kærligheden til ordet, og du er nu og alt for langt væk, men her stadig overvældende til stede. På tryk. Forelsket danser vi til den stille morgengry. Det vi savner i hinandens arme lyser gennem natten. Vi går i opløsning i en eksplosion af pludselig dagslys. Nu danser vi alene, som to forskrækkede måner, der netop har erfaret, at det lys vi betragter som vores, blot er refleksioner fra et fremmed legeme. Langt borte. Din stemme er gennemsigtig og mimerer svagt af emotionelle spor, bortlagt og transformeret i tågen. Det er ikke passende, men ekkoet lyder som en genklang fra hagen, engang hamret mod vejgruset. Uden ansigtstræk sidder du, mens lægen spritter dine sår, og skaden rettes op i lyset, til alle småstenene er ude. For din tapperhed får du et klistermærke med rullende øjne, der ser til, at du fremover ikke mimrer ved smerte, men fortsat mimer korrekt. Blowjob nummer 9. Inden i dit hoved fylder jeg min mund med et glimt, jeg har set på film i øjet. Hun står ved dit køkkenvindue, stiller rene, pæne glas på plads i dine skabe. Hun ønsker at servere dig dufte og orden. Du tager om hendes liv, du påskynder hendes kvindelighed og den rene opvask. Hun lover at servere dig omsorg og kage. Snart træder hun ind i din stue og dysser sig ind i dine arme. Her drømmer hun om at stå op og servere dig et smilende æg. Blowjob nummer 12. Det er som at blive dyppet ned i varme kilder og vandfald af sæbebobler, der brister. Den sagte knitren for stødhegn i mildregn på reklamefilm, der frister. Det er som magnums, hvor chokoladen smelter til en varm smøre og bliver kold i ganen. Som motorcykler i glat fører deres rasende sprøjt for vandpytter på kørebanen.
Det er som det flødeskumskæg, der smilende fra overlæben, lader som om det ikke er der. Jeg ved godt, det klæder mig, det du tænker, når jeg spiser bananer og cremede isdesserter. Lungekapacitet. Toner fra lyden af lungerne, efter i struben som hjælpende hunde mellem gulvet og panden, det dunker og snorer, så øjnene sprøjter og syet kan glo. Langt ned i svælget og drøvlen, den danser i sprudende latter over klovne, der skvatter. Men så var der ham, der kunne bære det hele og aldrig brød sammen af grin. Jeg kan se mig selv rende rundt på den anden side af vejen. Jeg er blevet væk, jeg leder, kan ikke forstå, hvor jeg bliver af. Jeg ser mig omkring, ser nogen, stopper dem og spørger, men nej, de har heller ikke set mig. Det gør ondt at se mig sådan. Da jeg kigger mod min retning, gemmer jeg mig med mit skjul bag gardinet, hvorfra jeg ser mig forsvinde surmulende rundt om hjørnet. Nu kan jeg ikke se mig mere. Og det er som at tage et elastikspring. Pludselig slipper du mig fast om livet, så jeg så pludselig helt tæt ind til kroppen giver efter og løfter så igen højt over hovedet, som jeg så pludselig mister igen og så pludselig i luften imellem os og der hænger jeg så og svæver. Blowjob nummer 30. Jeg har altid drømt om at tage den udvendige elevator i Ilum, siger hun så. Og jeg ved ikke, om det er lyset, der slår, eller måden, hun formår at sende dig et blik, men med et bliver hendes ånde til en varm duk, der strømmer fra hendes ansigt under det løse, vilde hår, falder ind mod din mave og dine lår, dækker over din blottede tilstand bag den dukkede glasfacade, fra hvor jeg føler, jeg alene har udsynet op ned, op ned, løftes vi fra der, hvor vi står på hjørnet af strået og fryser. Du forstår og foreslår, vi tager kaffen hos mig. Det kunne være en anden symbiotisk nærhed. Vores ansigter presset mod hulk fra mellem ører under halsen, vekslende i sofa, vægget og i loftet, lysets glimt vise pikken. Var det angsten for at miste et kærtegn strøget over kinden, ud af vinduet og i et øjekast på klem, men lys vågent? Her er drømmene adspredte mellem himmel og tage, som i jeg elsker dig, gentaget ved indånding af hår. Kommer der et digt, der hedder Næsvis. Vi ryger op i totterne og lokkerne, de bølger, og det hænger os nu begge ud af halsen. Øjnene de mødes, og det virer lidt, det fødes, før i vores tanker går vi frem i valsen. Sådan var det dengang, og det er en særlig klang, drømmer du så dømmer jeg, at vi er hver for sig. Sådan er det nok i dag, og det er jo ingen sag at bevise og at spise pænt ved samme bord. Vi kysser lidt og hviler, før vi sidder nu og smiler. Det er rart at kunne høste af hinanden. Vi er med det og lidt trætte. Vores ben, dem kan vi rette lidt og kysser hist i panden. Hænder glider ud og videre under trøjen hen af håren, men det er så her, vi skyder ryg og elsker blidt. Og et sidste blowjob. Han tager afsked ved min mund, vinker trøstende med sit blik, mens han langsomt vandrer ned over mit bryst. Han springer lettet hen over navlen og forsvinder om bag bjerget. Med fingrene vandrer jeg ud efter ham, søgende, skrøbelig, alene. Tak. Så vil jeg gerne byde velkommen til Torben Dalhoff, som debuterede her for noget tid siden med sin særegne beat-agtige. Det går også meget fint i traditionen fra Asger Snak. Der er noget 60'er, der er noget pilgrim, og der er noget hippie. Og så er der en Nazar, der spiller... Hvad spiller du nu, Nazar? Fløjte? Så giv dem en hånd, og vi er forberedt på at blive...
trukket tilbage. Egoland, hvis jeg ikke er til for mig selv, hvem vil så være det? Hvis jeg kun er til for mig selv, hvad er jeg så? Hvem er du? Jeg er en ravn, den keltiske vej. Jeg er en due, den kristne vej. Jeg er en skade, den alkymistiske vej. Hvem er du? Sæt dit kryds. Kaldet. Vi bliver, hvad kun vi er. Hverken mere eller mindre. Vores sande kald, at være selv i dette øjeblik, er nærvær og fravær. Trin. Første trin. At få magien frem i de fysiske rammer. At betragte omgivelserne som hellige og ukrænkelige. Andet trin. At fremkalde magien i ens egen krop. Hvad enten jeg føler vrede eller venlighed. Tredje trin. At rumme den indre og den ydre verden i en tilstand af vågenhed, fyldt med lys og styrke. Mit hjerte bløder. Den, som skader sig selv, ja, han eller hun skader jorden. Den, som skader moder jord, eller skader fader himmel, han eller hun er en lige så stor idiot som du og jeg. Blå eller rød. Venstre side af kroppen, højre side af kroppen, eller er det omvendt?
de skjulte kræfter. Lyset vokser, verden opstår. Jorden giver, legen lokker, livet strømmer. Følelserne vibrerer, fornuften råder. Vores erfaringer høstes. Det indre barn, barnet i os selv, grimt og smukt, til stede i nuet, parat til livet, helt uden fordømmelse. Selvmord, tanker i mørket, dødsenglen hvisker mig i øret og griner af sit eget forslag, hvisker alle mine selvmordstanker helt bort i mit sind. Trent, effektivitet, karrierevejleder og selvcentreret, et dumt svin. Nå ja, undskyld, det kaldes da succes. Manipulation. At have fast arbejde. At købe bolig. At få bil og børn. At gå op i sit udseende og prale med alle ens statussymboler. Nytænkning, menneskeheden og den levende moder, samt alt det andet, som vi har frembragt, kræver en ny harmoni i en ny, kompleks verden. Helt fri for vanetænkning. Appel. Ønsker for alle et menneskeværdigt liv, præget af tolerance. Alle jordens folk har krav på retfærdighed, trods stor mangel på samme. Helligt blod. Jomfru Marias hjerte bløder stadigvæk. Ikke helt uden grund. Menneskeheden synder. Mangfoldiggøres hver dag. I vest som vel. Som i øst.
Kritik og selvkritik. Du må gerne kritisere din nabo, hvis du ellers har lyst. Du må gerne kritisere GW Bus, hvis du ellers har lyst. Du må gerne kritisere Pablo Picasso, hvis du ellers har lyst. Du må rigtig gerne kritisere mig og dig selv, hvis du ellers har lyst. Her gange nu, døren til himlen hedder her, og nøglen til den hedder nu. Tak. Tak. Stort tak til Nasser Bakhan og Torben for dette vidunderlige indslag. Meget spirituelt. Giv dem en hånd. Thank you.
Very good style, very wee!